Når man ser på Rings billede af sin kone i havedøren, så kan man godt få fornemmelsen af, at det er et meget kraftigt og pastosmaleri, det vil sige, at farven er sat på tykt og ufortyndet. Og det gælder for eksempel typisk myrteplanten til højre og æbletræet i baggrunden. Mange steder er farven nærmest sat på i små topper, og man mærker virkelig penslens arbejde i overfladens tekstur eller reliefvirkning. Men en anden årsag til det tykke farvelag, det er også Rings måde at arbejde på. Typisk så prøver han sig frem i motivet og kasserer noget, maler det over, prøver med nye versioner, maler det over. For eksempel kan vi på en røntgenoptagelse se, at der under æbletræet har stået en havebænk, som så senere er blevet malet over ved at gøre myrtebusken højere. En anden karakteristisk ting ved måden Ring arbejder på, er også, at han tit maler omgivelserne eller baggrunden færdig, før han maler figurerne ind. Og det er ikke fordi, at han først sent finder på, at de skal være med. Det er simpelthen hans måde at arbejde på. I det her tilfælde har han malet dørkarmen færdig og gulvplankerne og gelænderet oven for trappen med krydset i, før han har malet sin kone på. Og ligesådan så er myrteplanten malet oven på de færdigmalede gulvplanker. De mange farvelag og ændringer er noget, vi kender fra Rings andre billeder, som for eksempel i høst.